Nej, men altså, vi vidste godt på forhånd, at det ville være en flok spillere, der havde, altså når vi kigger på vores spillere, der havde en lille smule tunge ben. Og derfor kan man sige, at måske ikke fik tingene gjort helt færdige altid. Altså, jeg synes jo, det er en kamp, hvor vi dominerer selvfølgelig stort, og det skal vi også. Jeg skal score lidt flere mål, end det vi gør, selvom vi scorer 3, synes jeg. Men altså, vi fik på positiv siden jo bevæget os og fik de første sådan rigtige kampminutter i benene. Alle spillere fik 45, et par stykker fik lidt mere. Så det var fint, vi skabte en del chancer, som jeg sagde, skulle have scoret mere. Altså, så synes jeg nogle gange, vi så lidt slappe ud rent defensivt, det vil jeg synes stadigvæk, men det får vi nok rettet op på. Jeg vil gerne i begge halvleje, både første og anden halvleje, selvom formationerne var lidt anderledes, så vil vi gerne op og prøve at stresse dem så lang tid som overhovedet muligt. Så vil vi gerne i første halvleje prøve at se, hvor meget om vi kunne få wingbacksene medspillet, som også inden pausen var en stor del af vores spil, og det synes jeg, vi lykkes meget godt med. Vi ser, at Bjur har nogle kompetencer, der passer til en venstre wingback. Altså lidt ligesom Brugs, så har han jo et angrebsgen i sig. Også fordi han jo egentlig er offensiv spiller. Han har en rigtig fin afslutning. Han er dygtig til at score mål. Og det er jo nogle kompetencer, som vi nogle gange leder lidt efter i vores trup. Så der har han god fart også, og en god fysik i forhold til også at kunne håndtere de defensive dueller. Så der er egentlig flere ting, som vi synes, at Bjur han kan bidrage med på vingbakken. Ja, det er en lidt ny position for mig, men jeg synes egentlig, det gik meget godt. Det er klart, der er et par ting, som jeg lige skal lære på også, specielt defensivt med positionering og sådan noget, men der synes jeg, de andre er gode til at hjælpe mig. Så alt jeg synes, at det gik fint. Det er altid dejligt, når man får scoret mål for de positioner, man gerne vil. Og det vil vi rigtig gerne på vores wingback. Så jo, Bjur han laver mange fine ting. Spiller jo wingbacken i første halvleg og spiller så sådan en kant i en 3-4-3 i anden halvleg. Så det var fint at få ham set på begge positioner. Jamen selvfølgelig så går man der og håber på, at der kan være noget mere spilletid. Og det er klart, at nu er der måske et hul på wingbacken. Som kan give mig nogle minutter på en kort bane, og så ved vi godt, at det ikke nødvendigvis er at det at spille på længere sigt, men selvfølgelig er der mulighed der, som jeg har tænkt mig at gribe, det er klart.